nu scannet en QR-kode, og skal nu prøve at løse den udfordring, som vi har givet jer. Og det, I skal løse, det er simpelthen, I skal prøve at finde omsangsledet til grundled, også kaldet subjektsprædikat. Og hvordan finder man så omsangsledet til grundled, eller subjektsprædikat? Ja, det finder man altså ved at spørge om, hvilken egenskab grundledet det har. Lad os prøve at kigge på en sætning en gang. For at finde omsangsledet til grundled, så skal vi først finde udsagnordet eller verballedet. Og lad os prøve at kigge på det en gang. Der spørger man jeg. Jeg, han, jeg er. Det kan man godt sige. Derfor sætter vi en cirkel, og det er deres tegn. Og jeg, læge, det kan man vist heller ikke sige. Så skal vi finde ud af, hvem er jeg, eller hvem er. Og det er altså han, så derfor skal der være et kryds. Og så spørger vi altså, hvad er hans egenskab, som vi skulle finde det med. Hans egenskab, det er jo, at han er en læge. Derfor så er det omsangsledet til grundled i denne her sætning. Og omsangsledet til grundledets tegn, det er altså denne her. En cirkel med et kryds ind i. Lad os prøve at kigge på den næste sætning, for det er lidt svært det her. Der spørger vi så, igen skal vi først finde udsagnordet eller verballedet, og derfor så spørger vi, jeg, han, jeg regnes. Det kan man godt sige, jeg regnes. Så derfor skal der være en cirkel under regnes. Og så spørger vi, hvem regnes? Det er han, der regnes. Så har vi altså fundet grundledet. Så skal vi prøve at finde ud af, hvad er det her subjektsprædikat eller omsangsled til grundled. Og der spørger vi altså, hvilken egenskab er hans? Og hans egenskab, det er at være et fjols. Så derfor så et fjols omsangsled til grundled eller subjektsprædikat. Jeg håber, det hjælper lidt, når du skal til at løse opgaven.